Vores lille prinsesse, vi er meget spændte på at se, hvad hun har i kuffen. Når hun engang... Det var kun flugt mere. Men vi er meget spændte på at se, om der kommer noget ud af kuffen. Eller det er bare en lille frø. Mums! Halløj! Mums! Du skal lige sætte armene frem her. Hvad er det, Ivan? Sæt armene frem og luk øjnene. Luk øjnene og sæt armene frem. Ej, Ivan! Det er det ikke, jeg er! Skal vi have den anden også? Kom nu! Ja, hvor fint! Vi ses om en måned. Så kan jeg sms bare bedre. Marmelam. Marmelam. Nu kommer du over. Du kunne ikke give det marmelam. Du bedre. Ja, nu skal vi høre marmelam. Dæk dig at sige marmelam. Marmelam. Det er fandme uhyggeligt. Ja, så. Vi tager en pandekage. Ja, ja. Op med at ryge på grund af den lort, fordi jeg simpelthen ikke tåle. Yeah, ikke, at det bliver for meget. Det er simpelthen for meget. Jeg kan ikke tage det. Jeg kan ikke tage det. Nej, ja. Men vi tager det. Vi kan ikke tage det. Den er ny, den her. Chinatown, det her. De er fandme uhyggeligt små, de der Chinese. Fuldstændig, den er helt galt, altså. Sidste gang, jeg var så fuld, det var i 1963, og der mødte jeg Harald Blåtand. Vil du se det, du ville? Hey, læpper! Så må jeg ikke lige skrive i forhold, så kan man kunne gå ned ad en trappe.
beruset du. En sorg er drukket. En sorg og glæde her på Lux. Og Hansi og jeg er nu her i vores gemakker. Og nyde den en lille flaske rødvin, som vi selv har brygget. Nede på vores lille franske slot i Chateau de Caix. Nu i morgen. Tak for det. Filmen blev præsenteret i samarbejde med Solvognens venner og Nyhavns skæve gutter.